kan man få en 200 hestes fra 2014 her. Trækker, den kører stadig 210, trækker 2000 kilo. Laster lidt over, den er så en nyere en, men det er sådan en med en ekstra stor 200 hestes motor, ikke? 2, ah, det er 2,2 liters, 2,2 liter, det er nok topmotoren. Den kan man godt, man kan miste sin bil som vanvidsbilist. Man kører over 200 den her. Så man kan godt blive vanvidsbilist på motorvejen med den her. Og den kører 193. 203. Så det kan man også blive vanvidsbilist på den her. Kører altså over 200. Kører 205. Hvad kører sådan en Ford Mondeo? Kører 210. Diesel og 210. (185) 185. Så, men det er sådan en, der koster 10.000 om året. Nu har jeg fået hækket af. Lad os så lige kigge på benzin, når du er i gang for Galaxy. Benzin. Der er kun en. Det skal køre 12 km liter, men den kører, det gør en Ford Mondeo altså også. Ford Mondeo kører altså også kun 12,5. Så den trækker kun 1000 kilo, men der er også de der. Men lad os nu komme videre med det andet. Det er noget helt andet noget. Lad os lukke det hele det der ned. Luk det ned, og alle de der Ford Mondeo, luk dem ned også. Man kan få billige lad os gå tilbage til det jeg kigger på. Det var dieselbiler imellem 10 og 50.000 som kørte over 22 km liter. Så vælg en bil, er det sådan et. Du kan på, hvad man hvad skal bruge den til, om den skal trække mange kilo, eller bare køre så langt som muligt på literen. Så. Men er nu du så, det er max 50.000, jeg kigger på nu, så man, der får ikke så mange biler mellem max 50. Så. Men det er det, jeg prøver at forklare. Hvis jeg køber en bil til 30.000, så skal den bare køre 30.000 km. Og så køber jeg en bare ny. Men selvfølgelig ikke, hvis den kører videre. Men på den side, jeg skal også nå at have nogle forskellige biler måske. Altså, hvis jeg nu er heldig, at jeg køber en god brugbil, der bare bliver ved med at køre, så er der ikke nogen grund til, at jeg kommer ind med den. Så det er jo bare at fortsætte med at køre, indtil den er kørt helt i smadret. Ej, så får købt sådan en gammel dieselbil, som er økonomisk, og som bare bliver ved med at køre. Hvis jeg giver 30-40.000 for sådan en, og jeg er heldig, den bare kører flere hundrede tusind, så kan jeg jo så ikke
Jeg skal jo ikke sælge den eller give den væk. Men altså, når den har kørt, når den har kørt over en krone per kilometer, så jeg, må jeg være glad tilfreds. Altså, hvis vi giver 30.000 for en bil, og den har kørt, 40.000, så har jeg kørt under en krone. Så, jeg skal lige bruge noget tid. Nej, ved du hvad? Jeg fandt mangler at putte upload 2 videoer. Jeg har slet ikke tjekket nyheder i dag. Jeg mener, forsiden af Danmarks Radio aner ikke, hvis der er sket noget andet vanvittigt i dag, så ved jeg det altså ikke. Jeg har ikke set nyheder siden i går aftes. Altså, normalt åbner lige, jeg åbner lige forsiden på Danmarks Radio, hvis der er sket noget andet helt vanvittigt. Så det ved jeg altså ikke, hvis der er sket noget andet mærkeligt. Terrorangreb og sådan noget. Så det er også meget, måske burde børn, måske bare tage en pause og se nyheder. Bare lave sit eget liv. Nej, tage en pause på en måned, hvor man ikke synes ser nyheder. Men det er altså ikke så godt lige nu, fordi der sker altså mange ting. Det er meget godt at vide, hvis der bliver, hvis der bryder krig ud. Jeg bliver ikke færdig med det her. 501. Men jeg også vil være træt. 501. 502 og der. To. 503. Er der. 4. 505. Det er så ikke den 4. 504 og 5. Fem og seks. Og syv.
og så 8 og 9, de uploader nu. Så lige tjek. Yes, og så skal jeg Bluetooth lens. Kommer med lus. Yes, så er jeg tilbage. Hvor 5. Men det er så diesel. Det er dieselbiler imellem 10 og 50.000 og kører over 22 km liter, så det må jeg jo så med den der Peugeot 308, det er jo ikke, det er fordi den har kørt næsten 400.000 km, så det er ikke noget normalt, man kan få sådan en under 50, det er kun fordi den har kørt helt vildt, men altså jeg synes det er en af mine favoritter, fordi altså bortset fra at den har kørt nærmest 400.000, fordi den kører over 30, er vildt billig, og den stationcar trækker 1300 kilo og laster næsten 600 kilo, så er den bred også, bred og lang. Så er der den der Renault på nogle Clio 4. Det er nok en nok mere normalt, man kan få under 50. Trækker 1200, og den læser ikke sådan særlig godt. Læser der 500 kilo. Man kan stadig bruge den til fire mennesker med bagage. Kan godt fire mennesker til bagage. Den er så lidt smallere end Peugeot. Den har så også kørt over 100.000 mindre. Det er nok sådan en. Dem er der flere i. Så er det jo en stationcar også, men man skal ud med et målbånd. Altså hvor bred den er og lang og sådan. Man skal ud og måle, hvor lang den er inde i. Hvor bred og lang, altså den skal være plads til sådan en skummadras på 2 meter gange 1,40 meter. Dem er der to forskellige af, den der kører 31.3 fra 2015, så er der en der er lidt ældre, kører noget kortere. Det er den der er selvfølgelig billig,
Den er billigere, men den læser det samme. Så. Men lad os lukke den ned, fordi det er så den der, der kører 31. Jeg har for mange åbner, så er der en Renault Megane. Man kan også få den ind i stationcar. Så den trækker, den laster rigtig godt, 600 kg. Og trækker, men det er så ikke nogen station.